Vi står her bag Hardy Twin-bommen, og Michael, hvad er fordelene ved at køre med Twin? Jamen, Twin giver den fordel, at man opnår højere kapacitet, det vil sige, at man har flere timer, sprøjtetimer ved højere vindhastighed, Ja. og man kan nå flere hektar på samme tank, det vil sige, at man kan køre med mindre vand. Ja. Michael, hvad er det unikke ved Twin-systemet? Jamen, ved Twin-systemet, der kan vi sige, der i det man opnår højere kapacitet, så har man også muligheden for at ramme undersiden af planten. Og nu siger vi undersiden af planten, men det er jo der, hvor der ingen vokslag er. Og der, hvor der ingen vokslag er, der er det nemmere for kemien at indtrænge i planten. I planten, ja. Ja. Og så kan vi få et mindre pesticidforbrug. Ja, præcis. Yes. Hvordan opnår vi mindre afdrift med Twin-systemet? Jamen, det gør vi ved at bruge den faktiske luft sammen med, i kombination med tvinden. Og det vil sige, så kan man presse dråberne ned i selve afgrøden. Og derved der opnår man jo mindre afdrift, og fordi man styrer dråben. Fordi dråben har det med at miste energien efter 35 cm efter dysens munding, der mister den energien. Men ved man så tvistsætter tvinden, så skubber man dråben ned i afgrøden. Michael, på Twinden her, der har vi jo nogle fordele med hensyn til, når vi kører mod vinden og med vinden. Kan du ikke lige prøve at uddybe det? Jo, det kan jeg godt. Man kan sige, at via luftspalten, der kan man køre 30 grader frem og 40 grader tilbage. Og det vil så sige, så kan man bruge den faktiske vind ind på bommen, samtidig med den vind, du presser ud af Twin-systemet. Og herved, der kan du så styre dråben. Og det vil så sige, det kan man gøre op fra gribet af, oppe i kabinen, hvor man så har en knap 1 og 2, det vil sige, at man kan køre med og modvind, når man vender i æren. Og samtidig med det, så har man en indikator ude på selve sprøjten, så man kan se, hvor man er. Som noget nyt kan vi jo tilbyde enkeltdyse on-off på Commander-sprøjterne også. Og Michael, kan du ikke uddybe, hvad ligger der i det? Jo, enkeltdyse åbenluk, eller autonomy control, som det hedder, er jo unikt, fordi så lukker dysen jo på 50 cm. Og det vil sige, at man minimerer overlappet, man sparer op til 10% kemi, og det giver landmanden bedre totaløkonomi, og derved der skåner man miljøet. Ja.